Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgens Spiller Pokémon Legend Arceus, som altid må gerne have en like og en kommentar og alt det der snask. Og jeg håber selvfølgelig, at I er klar til noget mere, fordi vi skal selvfølgelig lige nu... Hvad sker der her? Ja, dame. Vi har fået to levels. Okay, du har gjort det godt. Du har nu fortjent en ny stjerne. Vi skal til et nyt område i spillet i den her episode, så jeg håber... at I er spændt, fordi det er et helt anderledes område, og det er ret sejt. Okay, nu har du en anden stjerne. Du kan nu bruge Featherballs, men det har vi da kun allerede. Pokémon op til level 30 adlyder dig, og du får flere rewards. Og du har endnu flere opskrifter til dig, så nu kan jeg lave Featherballs, som vi har brugt et par gange. Det er lidt mærkeligt, jeg havde allerede fået nogle. Okay, hvad siger du nu? Nu burde du være i stand til at komme til Crimson Mirelands selv. Her er, hvad du har brug for. Din destination er et sted inde i Mirelands, der hedder Salazen Ruiner. Det er der, du vil finde Ursulanas beskytter. Super. Okay, fedt. Det var ikke så meget snak. Lad os bare komme videre. Okay, vi er på porten. Hey, Kramme. Kan du lige hjælpe mig med at træne lidt? Ja, selvfølgelig. Okay, vi skal lige kæmpe lidt. Yes, han siger, at han er klar til at træne. Hvad hedder det? Jeg har valgt at tage Abra med. Vi fangede jo en Abra, og jeg synes, det kunne være fedt at have en Psychic Pokémon. Så vi har ikke lige Eevee med. Og det er også lidt fordi, at vi er jo færdige med at udvikle til Leafeon. Hvilket er lidt irriterende i det her spil, fordi du bliver næsten nødt til også at gå rundt med nogle Pokémoner, der bare udvikler sig. For ligesom at få udviklingens skyld, fordi at du skal klare dit Pokédex. Så det er sådan lidt... Det er lidt tosset. Det er irriterende, at du gjorde det der ved mig. Kan vi gøre noget ved det? Jeg tror ikke, vi har noget, vi kan revive med, eller hvad hedder det? Cure på. Sleep. Lad os lige se, hvad der sker. Kom nu, lille ven. Den vågnede op med det samme. Okay, hvad er sandsynligheden for, at det sker? Så er der sendt headbutt. Det gjorde Nas. Hvorfor var det egentlig, den kunne angribe, mens den var sleep? Okay, sleep fungerer åbenbart anderledes i det her spil. Der er et eller andet weird med det. Okay, sleep er helt anderledes. Jeg ved, om det bare er en eller anden statuspåvirkning, så Pikachu er klar. Den bruger headbutt, fordi vores Pokémon er vand, men den er også ground. Så jeg tror faktisk ikke, den kan bruge elektricitet mod vores Pokémon. Nå, altså, Pilarva, kan du ikke bare flække med noget ild lige i face? Pikachu. Burn, kan du lige få en burn? Nej. Okay, nu burde vi jo nok bruge faktisk Agilit. Pikachu hurtigt. Ved du hvad? For at vi er sikre på, at vi kan angribe hurtigt, så burde vi jo nok bruge en Agilit-style. Det tror jeg, vi gør. Okay, fordi så er vi hurtige, og fordi Pikachu er hurtig, så er der en god lige at gøre det. Tror jeg nok. Yes. Farvel, Pikachu. Nå. Det er altså sådan lidt... undskyld, Pikachu. I'm so sorry. Nu bliver Pikachu sur på mig endnu en gang. Okay, slap off. Ja, som I kan se, så er vi Abra med. Jeg tænker, at den kan udvikle sig til Abra og Kadabra i hvert fald, og så ved jeg ikke, om vi skal bytte den i det her spil. Det er selvfølgelig rigtigt, at den, der slår mester Pokémon, også kunne slå mig. Tak for kampen. Lad mig give dig en ny opskrift. Det vil jeg gerne. Stealth Sprays. Okay. For nylig er det rumtidsting. Der er ved at være sådan nogle steder, hvor der er rumtidsproblemer i verden. Jeg så en og gik ind i en af dem, og så var der en masse ting, som jeg hævde fat i. Men det så også ud som om, der var legioner af onde Pokémoner derinde, så jeg kom nærmest kun lige ud, men lige ud i behold. Så pas på, hvis du ser en af de der distortions, eller en af de der forvrængninger af rumtidsstedet ude omkring. Det er fordi, der kommer nu i spillet sådan nogle områder, du kan gå ind i, som er... det er fyldt med Pokémoner, men du får en masse gode ting, og chancen for at finde en shiny er vist også meget større derinde. Så nu bliver det spændende, vi skal til det her område, og der tror jeg, der kommer nogle af de der forvrængninger af rumtiden dernede. Så det her er det nye område. Og det hedder Mirelands, og jeg kan ikke helt huske, hvordan man oversætter det, men jeg tror, det er sådan maskland-sumpområde lidt. Nok mere maskland. Sådan, min pige. Velkommen til Crimson Mirelands. Det er et område, der er fyldt med gift-type Pokémoner. Og der er også andre typer, selvfølgelig. Det ser ud som, det bliver en hård mission, men jeg er sikker på, at du skal klare det. Det er rigtigt. Er du på vej ned mod Salossion Ruiner? Er du ikke det? Det er den vej. Men hvis du har brug for, at jeg lige sætter en prik på kortet, så skal jeg nok lige gøre det. Eller i hvert fald lige pege retningen. Så det er dernede. Okay, så han peger ikke engang på kortet. Han siger bare, det der. Gå ned og snak med en eller anden der. Fair nok. Og vi må nok lige fange nogle Pokémoner på vejen i det her område. Du ved, jeg ønsker, at jeg kunne fortælle dig, hvor en af de der rumtidsforvrængninger var. Men jeg tænker, at du bliver nødt til at holde øje med kortet. Se, det er de der områder der.
Jeg regner med, at begge at I laver en forskningsundersøgelse så hurtigt I kan, men pas på, at I... Men husk også at kende jeres egne begrænsninger, for det er et svært område. Hvis vilde pokémoner giver problemer, så snak lige med træningsområdet med kaptajn Sisu. Jeg er sikker på, at hun kan lære jeres pokémoner en masse nye angreb. Okay, det var bare lige sådan en ekstra reklame for det. Har vi ikke en quest? Jo, det var der her. Det er næsten altid en quest i de nye områder her. Hun vil gerne have, at vi gennemfører Roselias Pokédex. Har det. Så vi skal først fange hende, før det overhovedet er relevant. Jeg gjorde lige til dag, og så tænker jeg lige, kan vi crafte et eller andet? Vi kan selvfølgelig crafte dem her nu. Vi kunne lave 5 af dem. Hvor mange har vi egentlig? Okay, vi laver altså lige en masse heavy balls og sådan noget. Bare så vi ikke løber tør. Hvad med super potion? Det er nok en god idé, vi får nogle af dem med. Yes. Det er godt. Altid godt lige tjekke op på, hvad man har og hvad man ikke har. Og det her, det er det nye område. Det er altså ret sejt her. Hvad for nogle pokémoner, tror jeg, vi kan finde i det her område? Skal vi først smutte derop? Wow, er det en, den der Carvana eller noget? Hvad hedder den? Den skal vi altså lige prøve at liste os ind på. Det kunne altså være cool nok at fange den. Er det noget, hvor man lige kaster en heavy ball i ryggen på den? Jeg tror ikke, vi fik den i ryggen. Det var sådan en sideangreb. Jeg tror sgu, vi fanger den. Ej, hvor vildt. Carnivine, det var det, den hedder. Det er også et meget fedt navn. Det er sådan en blanding af ordet kød, og så, ordet for wine, som er sådan lianer, eller sådan, altså sådan nogle lange, lange blomster ting. Det må I godt kreditere mig for. Jørgen, det er lange blomster ting. Ja, det er sgu ikke, hvad det rigtige ord for det. En lian, det er noget andet, sådan nogle, ja. Ja, se, er der nogen, der kan rette mig ned i kommentarfeltet. Tusind tak. Her, det var faktisk her, jeg tror, jeg har for lang tid siden tale om, at der var en Pichu. De kan godt spawne i det her område, og det er der, hvor jeg altid fejlede at fange den. Så det er sådan lidt sjovt at spille igen, hvor jeg sådan rent faktisk fangede en Pichu. Okay, vi prøver lige at smutte op til det her tempel først, fordi vi skal alligevel lige snakke med en herinde. Det er sgu da hende der. Eller hvem er det? Det var overhovedet ikke hende, jeg troede, det var, tror jeg. Masser af gamle dame. Halløjsovs. Jeg hedder Kalaba, og jeg er fra Perleklanen. Og jeg er faktisk en beskytter, Kalaba. Og det er det, du skal kalde mig. Nå, kig på det. Hold da op. Du har en Celestica fløjte. Du må være en af dem, der faldt ud af... Så må du være den, som faldt ud af rumtidsriften. Det er rigtigt. Jeg ser. Jamen, jeg har allerede hørt om mig, og at du stoppede Cleaver med at gå amok. Jeg er ret sikker på, at mange mennesker var reddet af det, du gjorde. Men jeg kan vide, om der var en anden måde at klare situationen på dog. Hvad du gjorde var... sikkert ikke meget anderledes end at stoppe en bølle-Pokémon og stoppe den. Og så går du rundt og fanger Pokémoner i dine små bolde. Jeg har ikke brug for nogen hjælp for den slags type som dig. Eller Diamantklanen, når på den måde. Den unge dame Arezu tilbyder hjælpe. Men at associere med Diamantklanen, det har jeg ikke lyst til. Sure gamle dame. Kan du så smutte nu? Der er meget, jeg skal gøre, og jeg har ikke tænkt mig at blive distraheret af dig mere end nok nødvendigt. Sure gamle dame. Se, vi står også bare sådan, hvad? Kramme, hvad med at du viser mig styrken, og så stopper den her herre-Pokémon, der er gået mok i området? Men selvfølgelig. En kamp med dig vil lade mig opleve bare en fraktion af den kraft, som de noble Pokémoner har. Så han vil kæmpe mod os. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Okay, hvor mange? Han har 2 Pokémoner. Hvad med, at de havde nogle flere Pokémoner? Altså, kampen er kortere i det her spil, og det er som om, at deres Pokémon også gør mere skade, men de er ikke sådan helt sådan, okay, lad os lige... Det her, det er ikke særlig godt. Det er faktisk virkelig skidt. Hvorfor startede jeg med? Hvorfor havde jeg Abra fremme? Har du egentlig... Nej, vi har ikke noget fighting. Ja. Det er noget det her faktisk. Ved du hvad, jeg tror bare, at vi tager Quilava frem her. Ej, det er dumt, at vi startede med Afra. Man ved heller ikke, om man bliver jumpet af en eller anden dude, der har lyst til at kæmpe. Det der er super irriterende. Okay, jeg kaster bare noget demo i hovedet på ham. Det er vist det bedste angreb. Ja. Nå, hvor er du tackle? Okay, tackle. Det var så crit. Nå, okay, jeg skulle lige sige, det var der lindy angreb. Og så critter han bare. Heldig Togepi. Det var da helt vildt. Nå, hvad har du ellers derovre byde på, Mr. Jagel? En Gibble. Det er straks værre for vores Quilava. Og den bruger Agile Style og angriber. Det tror jeg gør nas. Jeg tror, vi mister Quilava nu. Yes, det gjorde vi også.
Okay, hvad har vi nogle Pokémoner, der... Altså, vi har sådan... Altså, jord kan selvfølgelig ikke ramme vores Scyther, som er flyvende. Det er nok ikke helt dumt. Lad os lige prøve det. Vi har Silver Wind, Aerial Ace. Lad os prøve det. Okay, oj, det var godt. Crit, og vi var heldige. Okay, Twister. Det er normalt angreb. Twister is flying. Men vi bruger Bug of Flying, så det er helt standard. Åh, Scyther er da god. Det kan da være, at vi skal bruge Scyther lidt mere. Jeg kan ikke huske, om vi skal finde en eller anden sten eller sådan noget for at udvikle Scyther. Det kan faktisk godt være, vi skal. Ej, du er god til at instruere dine Pokémon i kamp. Ej, det var sjovt at kæmpe mod dig. Nice, nice, nice. Stakkes Klamilarva. Super, hvad siger du så? Sikkert dog en styrke. Lad mig lige hele dine Pokémoner. Lækkert. Okay, så skal vi ikke tilbage og gøre det. Nå, det gør det. Eller det bestemmer det. Jeg bliver nødt til at spørge dig, om du kan hjælpe mig med at få den stjålne vægfragment tilbage. Og med din færdighed, så burde det være nemt at gøre. Et fragment fra væggen, spørger vi om. Ah, ja. Der er nogle banditter, der har stjålet den her ruins vægfragment. Og der kan vi se, at det er mangler der. Har du hørt om de frygtelige misfortunes? Det er sådan nogle kvinder, det er et spil på ord, misfortunes. Så de er de uheldige kvinder, men det giver mere mening på engelsk. De er en trio af banditter, og som også kan lide at stjæle for os, butiksindehaver nogle gange. Mrs. Kaleba, hun gør alt, hvad hun kunne for at få fat i det her fragment, men hun er altså 99 år, så det er lidt svært for hende at lede efter dem over hele verden. Og det er derfor, hun er ked af det. Så hvis vi nu får fat i det her fragment, så kan det være, vi kan hjælpe hende, og hun bliver glad for os. Hvad siger du? Hvad med at hjælpe os med at få fat i det? Ej, men jeg skal også prøve at hjælpe dig selvfølgelig. De der søster der, de stjæler også mine varer, og altså, ja, det kan jeg ikke tillade at ske. Jeg er også irriteret over, at de går og vandaliserer den her region. Du ved, jeg så efterladenskaberne af et bålplads tæt på en camp i Mylands. Det kan være, at vi skal tjekke det ud. Okay, så vi skal finde nogle banditter nu. De er sådan lidt det her spils, man kan sige, Team Rocket, hvis det er næsten for gammelt nu. Men ja, det er det her spils Team Rocket, det kan vi godt sige. Oh, der sker noget herovre. Jeg håber lidt, vi kan finde en Chirupi eller sådan noget. Og jeg tror, det er en anden slags Burmy. Well, fair enough. Det er et problem. Jeg tror, alt vores er super effektivt. Jeg tror også, Bok er effektivt. Oh, der var vi sgu heldige. Godt, vi får den nu. Og det her, det er en anden version, så det kan godt være, at det giver lidt mere i vores Pokédex her. Jeg skal lige være bedre til at gå ind i mine items her. Hvad hvis vi bare bruger en almindelig Pokéball? Den har delt med taget meget skade. Bliv i bolden, dude. Kom nu. Ej, den hoppede meget der. Men vi fik den alligevel. Super. Sådan. Pooperberry, vi fik en ny version af Burmy. Der står faktisk number kort. Okay. Vi skal faktisk fange 3 forskellige versioner af den for at klare Pokédexet. Grineren. Og den her glinter. Altid gå ned og kaste dem, smadre dem der glinter. Fordi der plejer at være Stardust i, som kan sælges for mange penge. Okay, der er en Pokémon her, som er som er en alfa. Og hvad er det nu, den hedder? Det er den store version af Chandela. Jamen, det er også irriterende, hvor højt level er den. Jeg gider ikke engang prøve. Jeg tror, den er meget højt level. Lad os putte væk. Jeg gider ikke det her. Ej, der er også en Tantila her. Dem vil jeg jo gerne have. Ej, det er noget lort, det her. Tantila løber. Den gider godt nok ikke at være med. Kan vi komme væk fra det her? Og håbløst det her. Okay, nu går Tantila eller mok på os, eller hvad? Nej, det gør den ikke. Okay, jeg tror på godt, vi kan prøve at se, om vi kan fange Tantila nu. Vi prøver lige at liste os ind på den først. Hvis vi nu er heldige, så får vi den bagfra nu. Det tror jeg var et back attack, det der. Er vi heldige? Ja, vi er. Sådan. Tantila er blevet fanget. Er det overhovedet, vi skulle hen på det her kort? Vi skal herned. Okay, og der er også en satchel der. Okay, så det her område, der kommer nu, det er sådan rigtigt, det der jeg sagde, det er sådan et sumpområde. Der er også en Pokémon, vi mangler. Okay. Prøv lige at liste os ind på dem her. De har jo også, jeg tror, de har 2 udviklinger nu. Det var vist ret sent i spillet Pokémons historie, den fik den anden udvikling. Igen, lige i ryggen. Hvad så, mester? Det tror jeg var perfekt igen. Sådan. Og hernede, i det her sumpområde, der kan I se, der begynder der at komme poison Pokémon, og få se, hvem der gemmer sig derude. Dem vil jeg sgu også gerne have. Kom nu. Det er fedt, det der med, at man møder Pokémonerne sådan rigtigt i det her spil. Det er jeg fan af, fordi for eksempel, altså, den er jo lidt inspireret af en frø, mener jeg, den der. Og det, jeg synes, jeg så den hoppede
den anden derovre. Den er den hoppet rundt. Og det ser man jo ikke i de gamle Pokémon-spil, fordi i kamp, det er bare sådan nede i vandet, eller hvad det hedder. Får man ikke et ud af det der, hvis man bruger en Pokémon? Jo, der får man også nogle ting. Okay, vi har altså fanget 4-5 Pokémon allerede. Har vi ikke det her måde? Oh, der er en Graveler, der er hyggelig. Der burde vi selvfølgelig faktisk også fange den, fordi vi ikke render rundt med en dude. Og der er en Hippopotamus. Vi vil gerne have dem her til at lave flere flyvebolde. Okay. Hippodon. Er det ikke en Hippodon, den hedder? Så vi vil gerne lige sætte, at der er en Hippodon her. En alfa her. Den er nice nok. Altså, på et eller andet tidspunkt, så kommer man tilbage. Det er også det, altså, de har jo lavet alle de her alfa-pokémoner til, at man skal komme tilbage senere i spillet og fange dem. Fordi hvis du fanger en for tidligt, så er du selvfølgelig totalt overpowered mod alt muligt. Så det er sådan en late game ting. Jeg synes, den skal stoppe med at være efter mig, den der. Kunne den lade være med at være efter mig? Prøv lige at se den. Stop. Og de kaster bare mudder. Jeg ved godt, det er mudder. Jeg skulle til at sige, det var lort, de kastede efter mig. Men det er det også. Stop. Jeg tænker lige, vi er klar at sætte den her quest i gang, for jeg tror, vi skal lave en ny camp her. Hey, så du får undersøgelses- eller forskningsholdet. Og du er det barn, der slog den store herre over skoven, er du ikke det? Kan du hjælpe mig med at sætte op en ny camp? Vi er ved at lave en helt rundt omkring den her sump. Okay, så er han peget derop. Vores Ordo kunne bruge nogen, der var i vilde som dig. Han er helt frisk og vil gerne lære en masse ting. Så han er ikke helt klar. Han vil gerne have en, der er erfaren, der kan hjælpe ham med os, hvordan man sætter en camp op. Så vi smule lige op. Det vil jeg anbefale faktisk at gøre lidt tidligt her, fordi så har man to steder, man kan fast travel til i det her område, i stedet for lige at vente. Se, han står også med nogle stinkdyr. De lugter, siger han. Jeg vil holde en distance, hvis jeg var dig. Se på de der derovre. De er virkelig irriterende. De er på det spot, hvor jeg gerne vil sætte en camp op. Og en af dem, en stonky vil være et problem, men nu er der en helt, altså en gruppe af dem, og det giver mig altså migræne. Måske er der nogen fra et andet hold, der kan hjælpe mig med at gøre noget ved det her. Nogen, der er god til at kæmpe. Jeg er ikke dårlig til at kæmpe. Er du sikker på det her? De ser ret slemme ud, dem der. Okay, hvis du insisterer, så du slår dem, men vær klar til at løbe, og helst imod vinden. Fordi de lugter. Okay, jeg synes faktisk, jeg kan huske, at de gør lidt næste med. Fordi vi skal kæmpe mod vi skal kæmpe mod dem. Jeg tror, det er sådan tre på samme tid. Det er sådan helt håbløst. Er det ikke det? Jo, det er. Jamen, det er så åndssvagt. Vi skal simpelthen kæmpe mod dem samtidig. Så det, altså, det er virkelig om bare at håbe, man kan give rigtig meget skade. Ja. Og så nu får de lov til at angribe 40 år, fordi jeg brugte Storm Type. Okay, de starter heldigvis med at bruge Poison. Det var faktisk ikke helt dumt. I sådan nogle kampe, så handler det seriøst altid om. Få en Pokémon ned så hurtigt, som du overhovedet kan. Til gengæld, så ja, fordi vi bruger Strong Type, så er vi langsomme, så de slår 40.000 gange. Nu, den her er jo bug, og de er faktisk super effektive med bug, så det er ikke sådan... Det er, vores Pokémon er faktisk lidt... Altså, hver anden Pokémon, jeg har, er sådan lidt skrald. Det kan jeg da godt se på det hele. Jeg ved ikke, om de har noget ground, dem her. Det ved jeg sgu ikke lige. Nu bruger jeg altså lige et almindelig angreb her. Fordi jeg vil ikke være meget mere bagud. Okay, han røg noget. Super. Nu tror jeg, nu klarer vi det. Nu er der kun to level 20'er og Acid Spray. Og Defense er lowered. Acid Spray er et virkelig godt angreb. Det er sådan et af de mest normale poison angreb. Men det gør bare, at man også mister defense. Det er altså ikke... It's not cool, you know. Jeg kan faktisk ikke huske, om sten er godt mod dem. Hvad gør det? Poison gas. Altså, de er heldigvis dumme. Fordi de bliver ved med at bruge poison. Acid spray, det er sikkert ikke godt. Ja, der røg vi ned. Det er altså skidt, vi bliver nødt til at bruge. Nu prøver at kaste lige Scyther ud her. Det er ikke så godt. Scyther, han er... de er super effektive mod Scyther. Så vi bliver nok også lige nødt til at bruge noget, der ikke er bug. Okay, heldigvis han fik han den ned på første slag. Man skal ikke have sine dårlige Pokémon med her. Poison gas. Det kommer Okay, heldigvis så prøvede den bare poison. Den er super, super dumt. Super dumt. Så kan være, hvis den ikke lige one-shotter. Den kan sagtens one-shot, hvis den bruger acid spray. Hvad? Er det ikke super effektivt? Er poison ikke super effektivt mod bug? Okay. Bjørn lever en løgn. Okay, vi klarer det. Seriøst, Scyther, nice. Og Abra kan udvikle sig. Så kan det godt være, at jeg skifter den alligevel. Fordi jeg ved ikke, om vi kan udvikle den til Alakazam uden at bytte. Nå, det var ikke for sjov. Du har talent, og dine Pokémoner var mega modige. Ej, du klarede dem alle sammen helt selv, uden at du begyndte at lugte. Tusind takket være dig. Kan jeg nu sætte en camp op her. Vent lige et øjeblik. Så det er campen.
Yes. Hvad synes du? Er det ikke lidt federe nu? Ej, og der stinker slet ikke her. Så hop bare forbi, når du har lyst. Yes. Igen, anbefale lige at klare den her, fordi nu kan vi også fast travel lige til det her sted. Oh, nu kommer professoren. Hvad fanden? Det her, det er den anden camp for os i Crimson Mylands. Måske er der nogle stonkier et sted her, som vil lave leje. Vil det ikke være dejligt? Der er stonkier, man kan... Jeg tror, hvis man går derned, så mener jeg, at der er stonkier og alt muligt mærkeligt. Men i hvert fald, så skal jeg lige have healet mine Pokemans, fordi de fik altså lidt tisk. Yay, de er glade. Hvad skulle vi selvfølgelig lige levele vores, eller udvikle vores abra? Eller vil vi grænne rundt med? Jeg søger lige mellem det her og så næste afsnit i hvert fald, for at finde ud af, om man kan udvikle til Alakazam almindeligt i deres spil. Det vil altså være meget, meget fedt. Fordi det er, jeg tror ikke, det er et spil, hvor man sådan rigtig bytter sine Pokémoner. Så det kunne være fedt, hvis vi kan bare ved at spille det, udvikle den til Alakazam, fordi så er det altså en Pokémon, vi gerne vil have mere rundt. Alakazam er virkelig god. Det er også sjovt. Jeg kigger lige på kortet nu. Det er jo hernede, vi er. Det er jo slet den her vej, jeg skulle. Jeg koger maksimalt, fordi der, hvor vi skulle hen, det er i virkeligheden deroppe, hvor jeg lige løb rundt lidt i starten. Men det gør mig slet ikke noget, fordi nu kan vi jo igen, vi kan bare fast travel ned til det her sted, der er super langt væk. Så lad os fast travel her tilbage, smut derop, og så komme videre med historien. Og vi er godt på vej, og nu skal vi møde nogle værre banditter. Og det er bogstaveligt talt banditter, fordi de er nogle banditter, og de stjæler for folk, og de stjæler Pokémon, eller gør de det? Det ved jeg faktisk ikke, men nu skal vi finde ud af det. Okay, lad os se, hvad Team Rocket-holdet-agtigt er i det her spil. Der er en camp. Det ser ud som, campfiren er slukket. Der må have været nogen her for nyligt. Oha. Nå, hvem er du måske? Du er ikke bare en, der rejser rundt, kan jeg se på, hvordan du ser ud. Der er kun én grund til, at der er en, der sniger sig rundt her og er på spil. Du er efter os tre, er du ikke det? Søstre, lad os introducere os selv på den ordentlige måde, før vi viser det her dumme fjols, hvor slemt hun er på afveje, og hvis hun tror, hun kan slå os, så vanker der. Nå, held og lykke til min søster. Jeg bringer held og lykke til min søster, hvor end jeg går. Og slemt held til alle, som kommer i vejen for os. Jeg er den ældste, og jeg skal være din ulykke. Nå, troede du, du fandt en... hvad hedder det? En forlige klover, det er, når du finder et fir... Er det et firkløver? Nå, du troede, du havde set et firkløver? Nå, jeg vil snart få dig til at se dobbelt. Jeg er den midterste søster, og jeg er én firkløver. Jeg er én firkløver, du ikke kan samle op. Nå, plat eller krone, og hvis det er krone, så vinder jeg, og hvis det er plat, så taber du. Og du har ikke nogen chance i det her spil. Jeg er den yngste, og jeg hedder Coin, eller jeg hedder Mønt, hedder du faktisk, men hun hedder Coin, og jeg er ikke din held og lykke i hvert fald. Okay, så de kan godt lide noget med held og lykke. Vi er den infamøse bandittrio, Miss Fortune-søstre, og dit held er lige løbet ud. Okay, lad mig klare det her, søstre. Jeg tæsker hende kun en lille smule. Kom så, Toxicroak. Lad os få det her fjols smattet ind i gift. Okay, hun har en Toxicroak. Men så er det jo godt, vi har en Kadabra. Okay, hun har kun én fremme. What the hell? Oh, vi har Kadabra fremme først. Ej, det er jeg glad i. Nu håber jeg, har noget Psychic overhovedet. Okay, hvad har vi overhovedet angreb? Vi har Psycho Cut, Confusion. Vi har alt muligt. Hvad er egentlig bedst af Psycho Cut? Jeg tror, det er fysisk. Og det her, det er... lad os lige se her. Det burde gøre nas. Det gjorde det også. Til gengæld skulle jeg lige til at sige, at... det er ikke sådan, at Kadabra har super meget forsvar. Altså, vi skulle nok have brugt det der strong type attack, fordi så havde vi one-shotet ham. Så, det er en Kadabra. Nice. Jeg er ikke tilfreds med, hvordan den her kamp sluttede. Men det er det mindste bedre, end at arbejde for Galaxy-teamet. Okay, der får vi bare levels der. Nice. Har I flere? Galaxy-holdet. Det er ved med at ødelægge det tingene for mig, selv efter jeg efterlod dem. Tag det dumme fragment og lad os være alene. Okay, jeg har fået det væk fragmentet til damen. Det mærkelige ting, skrift der stod på os, fik vi til at føle os dumme. Vi troede, det var en skat, men det var bare fuldstændig et værdiløst stykke vægmaleri. Alt det, vi arbejdede for, var til ingenting. Hvorfor ledte du efter os? Hvad satte der på den her vej imod os? Oh, nu fik jeg ikke se, hvad jeg svarede. Hvor er du irriterende os? Og så hjælper du bare folk, hvad? Hvor er det irriterende, at du gør det?
Nå. Ikke alle os har sådan en luksus, at vi kan være søde ved andre mennesker. For nogle af os er bare det at overleve en anden endnu en dag. Det tager alt, hvad vi har. Og så har jeg en fortid, jeg skal have gjort igen mod Galaxy-holdet. De har gjort et eller andet ondt mod hende på et tidspunkt. Ellers er hun bare sur. Hun er nok bare sur. Nå, husk hvad alle de gamle vers fortæller os. Hvorfor er det i dag, i dagene af forår, under den bløde lys forsynende for solen, at blomstrer og falder? Ah, det var noget rodet det der. Hun fortalte et eller andet små filosofisk, men det var ikke så godt, fordi jeg ødelagde det. Okay, så skal vi tilbage til ruinerne. Jeg tror lige, jeg healer lidt, bare for en sikkerheds skyld. Oh, jeg så lige en Bordeaux der, på vej ned til vores lille ruinerne der, og så jeg hende her, og så tænkte jeg, den vil jeg gerne have, men den vil ikke fanges, så det er ikke så fedt. Jeg prøver lige at banke den bagfra her, håber det hjælper. Sådan, nu tror jeg, vi fik den. Sådan, tak skal du have, lille Bordeaux. Jeg har faktisk slet ikke set den der Roselia, som hun ville have, at vi skulle udfylde Pokédexet på. Det er lidt irriterende. Jeg mener faktisk, at Roselia går rundt i det her område. Men det kan godt være, at den er sådan lidt semi-sjælden. Det ved jeg faktisk ikke helt. Okay, vi er tilbage i ruinerne. Lad os se, hvad de siger til os. Godt arbejde. Det var virkelig godt arbejde. Du har fået fragmentet tilbage. Jeg kan godt forstå Kalaba, at hun er sådan, har lidt hårdt omdømme. Hun er meget stædig og gammeldags. Men hun har givet alt, hvad Perleklanen... hun har givet Perleklanen alt, hvad hun har. Selv siden hun var ung. Og hun har levede i hendes gode år her i Hisui-regionen, og hun stolte på, at den store Sinnoh gav hende råd. Jeg tror ikke, hun hader Diamantklanen eller Galaxy-holdet. Jeg tror bare, at hun elsker Perleklanen super, super meget. Nå, lige meget hvad. Så håber du er i stand til at få Ursulana til at slappe helt af igen. En ond Pokémon i det her område er i hvert fald ikke særlig godt for min business. Nå, lad os snakke med hende her. Nu håber jeg, at hun siger, at vi er gode nok. Please. Altså, gamle dame. Hvad siger du til os? Ældre dame. så du kommer for at irritere mig igen? Nå. Jamen, du må komme så ofte, du vil. Men du vil ikke ændre mit syn. Så giver vi hende det her, så selvfølgelig. Hvad? Er du kommet? Har du hævet det der fragment tilbage fra de banditter? Hvorfor gad du at hjælpe en fremmed som mig? Så du vil meget gerne gøre hende der Ursulana stille og rolig, eller Ursulana-pokémonen stille og rolig igen. Det er altså rigtigt, siger vi. Det vil vi gerne. Jeg er blevet til at indrømme det. Jeg havde ikke regnet med, at der er nogen, der i sandhed havde nogle tanker for Ursulana. Nå, lad os se på det der vægfragment der. Det er perfekt. Så sidder det på plads. Åh, så god, så ny. Så står der noget der, vi ikke kan læse. Jeg tænker måske, vi får en måde at oversætte det på. Lad mig læse, hvad det siger. Okay, hun siger det så til os. Alt, der lever, rører andre liv og laver noget nyt, som er levende. Jeg ser. Jeg tænker, at det betyder, at mennesker, som hjælper hinanden, ligesom du hjalp mig med at få fat i fragmentet. Jeg vil læse det igen. Jeg har læst det her mange, mange gange, men det her er det første gang, jeg i sandhed har forstået, hvad det betyder. Måske er det her den store Sinnoh, der hjælper mig på vej og fortæller mig, hvad jeg skal gøre. Hvad er dit navn? Jeg siger, jeg siger, kramme. Please, lån mig din styrke, så vi igen kan hjælpe Ursulana. Det er sandt, at Ursulana har været sur, men det ser ikke ud som om, at den er i en sindssyg, lige en helt vild sindssyg. Jeg tror, den vil blive normal igen, hvis vi bare kan give den noget medicin. Jeg kunne aldrig nogensinde selv begynde at kæmpe med Pokémoner. Men det kan jeg regne med dig for, ikke? Eller regne med, at du gør, ikke? Ursulana plejer at blive nede i Sludge Mountain, eller i et område dernede. Please, tag ned der og hjælp mig, når du er klar. Så siger vi ja. Jeg tror faktisk, det der Sludge Mountain, det er der, hvor vi gik ned og fik et område. Er det ikke... Jo, det er lige præcis, det er lige hernede. Så det er konge, at vi har fast travel dernede. Så vi er bare gået den anden vej, men igen, det er ikke spild af tid, fordi vi har et fast travel point. Det har været nederen, hvis vi skulle altså sådan rejse hele vejen derned, men det behøver vi slet ikke. Wow! let's go. Hvor har vi... Oh, det er den forkerte vej. Men det er den forkerte vej. Jeg er på vej op i Scarlet Bog. Og igen, der er masser af de der Pokémoner, som vi snakkede om. De der... Hvad hedder stinkdyrs Pokémoner? Det er da helt klart, det der. Lad os lige putte den rigtige vej den her gang. Herovre, Kramme.
Ursulana er sur, ja. Men hun kan stadig huske sit lange venskab med Perleklanen. Hun plejer altid at komme her, den plejer altid at komme herop, når jeg spiller min fløjte. Så hun har også en fløjte, hun spiller på. Og så kommer den frem. Så må vi se, om vi skal kæmpe mod den, eller om den er chill, eller hvad der sker her. Det er faktisk lidt... Jeg kan ikke helt huske, hvordan det er, om det er sådan, vi skal kæmpe mod alle af dem her, eller hvad der sker. Wow, den er der og ser ud, eller hvad? Nå, nu vis, hvor stærk du er over for Ursulana. Men husk, Ursulana er en Pokémon, som er meget, meget kær for... Vi elsker i Perleklanen. Så du må altså ikke fange ham. Okay, så vi skal kæmpe mod på den her. Hvad skal vi så? Så hvad? Så vi skal ikke fange ham, vi skal bare tæske ham. Jeg tror bare, vi skal tæske ham. Jeg tror sgu... det er level 26. Jeg tror ærligt, at den one-shotter min Kadabra. Fordi den er ikke... den er ikke god i defense. Og det er den fysisk Pokémon, der bare gør nallepalle. Det er kun det, vil... kan vi være helt Pichu? Pichu er Thunder Wave. Jeg tænker, at vi... Hvis vi bruger Agile Style Thunder Wave, så er vi det mindste chance for... Den har ikke nogen effekt, den er jord! Jeg har en kæmpe knold! No! Og den er god mod Pilava. Ej, det er noget... Det er ikke så godt, det her Dangerbier. Ej, jeg håber ikke, jeg ryger ned her. Vi kører noget Flame Wheel. Den er super effektiv mod min Pokémon. Den burnede! Det er godt nok vigtigt, at den burnede. Hold da op! Også fordi, jeg tror, hvis han bruger et jordangreb, så kan han godt bruge et bulldoze. One shot. Nej, vi overlevede lige præcis. Det er eddermame heldigt. Jeg ved simpelthen ikke om rollout. Er det godt mod den? Jeg prøver lige. Ej, det var lort. Nej. Han bruger bulldoze igen. Ej, det er skidt. er vores... Er Scyther ikke ret god? Plus, vi skal bare overleve nogle runder, sådan... Eller stoppede den med at være burnt der? Den stoppede der med at være burnt. Kan den det i det her spil? Kan den bare slutte og sige, nu er jeg færdig med at være burnt? Vi kører altså lige sådan noget strong style her. Kom så. Det er slet ikke engang godt. Var det dårligt, det der? Det skal jeg lige fat. Er den stål, den her også? Fordi så er flying jo helt elendigt. Det er skidt, det her. Får jeg lov til at angribe nu? Jeg synes, det hele er lidt skidt. Lad os lige køre et strong attack. Og så håber vi får noget ud af det. Peace crit. Det fik vi ikke lov til. Ej, det er skidt det her, hva'? Det er lige før, at vi ryger ned eller sådan noget. Ej, vi har Starvave. Den tror jeg får lov til at angribe, nemlig. Nu har vi brugt Strong Types et par gange. Prøv lige Aerial Ace. Please. Vær nok til at få den ned. Kom så. Læg dig. Så. Vi fik level 26. Nej. Okay. Den fik så alle XP'en. Det kunne være alle vores Pokémon godt have brugt. Okay, super. Ursulana, min stakkel. Du må være hårdt ramt efter at løbe rundt på den måde. Lad mig lige få dig til at få det bedre igen. Her er noget specielt medicin fra Perleklanen. Det stopper alt gift i en Pokémons krop. I hvert fald, hvis det er gift, der er skyld i dens vrede. Jeg er sikker på, at det skal få den til at falde ned igen. Vi kalder det gift væk, eller Toxigorn. Kommer nok til at kalde det. Okay, hvad så, Mester Jagel? Får vi lov til at få den mere rundt? Den er så potent en medicin. Vi kun bruger det på meget, meget stærke og Pokémoner som Ursulana. Så, kære Ursulana, du er stille og rolig, eller du har det bedre nu, ikke også? Okay, hvad siger den? Det er alt sammen meget mærkeligt, dog. Han var nemlig ikke gået amok. Han havde ikke det der lyn og alt sådan noget. Han var ikke guld og sådan noget. Det er meget, meget godt set af dig. Du har ret. Da du stoppede Cleaver, der kunne jeg se, at der var noget mærkeligt lys, der gik i amok over himlen over den. Og det kom også herhen. Men der kom ikke sådan noget lys hen mod Ursulana, efter du slog ham. Ellers glimtede han. Eller hvad? Men hvad er det, der... Og hvad er det her, der sidder fast på dens... coat? Coat kan oversættes til dens pels. Hvad er det, der sidder fast på dens pels? Det ser ud som den slags sådan pulver. Den pige fra Diamantklanen er Resu. Jeg ved, hvorfor hende af alle mennesker kom herned for at fortælle mig om Ursulana. Jeg har forresten glemt noget vigtigt. Kan du ikke lige fløjte for mig? Jeg ved, om hun har prøvet noget pulver på den for at få den til at gå amok. Er hun en skurk? Hvem ved? Er der noget, der foregår? Den er i hvert fald, den havde noget mærkeligt pulver, der havde fået den til at blive sur. Så hun nikker. Hvorfor nikker hun?
Og måske er det fordi, vi får en ny ting, vi kan ride på. Og jeg har fået en plate igen. Det er en jordplate. Og ja, det er igen noget til den store Arceus. Ursulana er virkelig god til at finde ting, der er gemt i jorden. Så den kan godt lede efter skatte, selvom de der skatte ikke glitrer op på jordoverfladen. Nå. Ja. Nå, okay. Nå, nu gå og lad din kommandant vide, hvad der er sket her. Galaxy, Arna Galaxy-holdet. Arr! Du kan nu tilkalde Ursulana og lede efter skatte. Yes, så man kan bruge Y-knappen til at lede efter Pokémoner. Og hvordan er det nu? Jo, det gør man sådan her. Så haps, så gør man sådan her. Så kan du se her. Der er et eller andet galt her. Der sker noget herover. Og hvad kunne det være? Og man skal så trykke Y for at få den til at grave. Og vent lidt. Hvad? Er det her? Er det her? Så graver vi. Og hvad finder vi? Ja, hvad finder vi her? Et Olvøs. Okay, det er sådan noget, man kan finde. Det kan jeg faktisk ikke huske, hvad jeg gør. Vi gider ikke læse det. Men det er sådan noget, man kan samle sammen også. Og så kan man finde items og alt muligt, når man render. Han er ikke lige så hurtig som den anden, vi har til at ride rundt på. Men fordi man kan finde ting, så er det måske meget fedt at gøre i hvert fald. Nå, men nu skal jeg til at stoppe det afsnit, for jeg skal faktisk til et møde lige om lidt. Tusind tak, fordi jeg efterlader et like. Husk at efterlade et like, abonner, tjek merch ud, alt det der. Vi ses i næste afsnit. Og så håber jeg, I får en dejlig dag. Vi ses. Hej.